Vi er kommet til en YouTube-kanal fra et nyt sted her fra Skagen Station over 2017. Her har vi Nordjysk til Aalborg. Den hedder 673, det var den, jeg kom med til Skagen. Nå, den skal tilbage til Aalborg. Ja, regionaltog. Og mit navn er Denne Hækkers Togkanal. Tusind tak fordi I så med på denne video. Vi ses i næste. Vi ses. Og inden I smutter helt, så skal jeg lige forklare noget, så I lige skal se. Herover. Der holder der også et lentog. Det er vist den der, der havde reklame på 5'eren. Og herover det er vist 4'eren. Og så har jeg lige en overraskelse mere til jer. Så holder der også et lentog her. Den kører så ikke videre. Der står her, velkommen. Vi kører videre, eller et eller andet. Og så, ja. NT. Så I kan se her i baggrunden, så holder der en over på den anden side. På banen. Yes, og herover der holder der også endnu en. Det er 679. De har lavet en fejl, der står 8 her, men den hedder vist 50, som det er set. Den anden, den. Men ja, der holder lidt tog. Det er spor 3. Her, der jeg står på nu, det er spor 2. Herover det er spor 1. Og lidt længere nede, der står der så, det er jo så nummer 56, men der står 8, vist, men ja. Så det er dem, der holder her i Skagen, så der holder faktisk 4 tog, og så plus den der lige er kørt, så der den kommer vist der kvart over, sådan lidt forskel. Så holder de vist 3 her, og så er de så 3 plus 2, det er så 5. Men ellers så holder de 4. Nå. Mit navn er Daniel Hækkers Togkanal. Tusind tak fordi I så med på denne video her fra Skagen Station over 2017. Over 2017. Hvis det er sådan, jeg når at filme flere, så kan I nå at se det. Men ellers så tusind tak fordi I så med, og vi ses. Mit navn er Daniel Hækkers Togkanal her fra Skagen.